you. Så er der Lars von Trier. Altså han fik jo lavet ballade igen, ikke? Men det handler jo ikke så meget om filmen, nu handler det jo mere om ham. Og den her kontrovers, som man altid skaber, den her gang virkelig haft en helt ekstrem udvikling fra at være en vits til et pressemøde til at være en overskrift i alle de store aviser i Cannes, og det er også tydeligt at se på de netsiderne derhjemme, at historien også ligesom har bredt sig ud. Og det er altså svært lige i øjeblikket at sige, hvor den lander henne, fordi han kan ligesom ikke rigtig snakke sig ud af det. Han kan ikke rigtig gøre andet, end han har gjort. Han har undskyldt. Er den undskyldning noget værd, vil man så analysere på? Og nu kommer den næste analyse så ind. Det er, om det så ødelægger hans mulighed for at få en pris. Altså om juryen simpelthen ikke kan tillade sig at ligesom bidrage til den kontroversielle vinkel, der er blevet lagt på Trier. Er filmen så god nok til at vinde noget i forvejen? Det er svært at sige. Det er et stærkt felt. Altså det er det bedste Cannes-år i 10 år. Efter min mening. Og derfor så er det et fuldstændig åbent spil i øjeblikket, og det gør det selvfølgelig super interessant.